I nærheden af det parisiske Loppetorv finder man denne lille cigøjnercafé. Det er Djangos stamme, Manusjerne, som holder til her. Stedet er et typisk familieforetagende. Far og søn spiller guitar, svigerdatteren serverer, og moren og den øvrige familie findes ude i køkkenregionerne. Musikken er temmelig rutinepræget, men den vemodige og melankolske stemning er ægte nok, og inspirationen fra alle Manusjers forbillede Django er umiskendelig. Hello.